Tandbørsten. De lavede sådan en ting, hvor Kasper han kiggede i alle mulige kameraer, og så skiftede kameraerne hele tiden. Og det synes alle var enormt sjovt, og det trak en del seere, så derfor gør vi det samme i dag. Homeboy står noget, der blev opfundet i tidernes morgen i hiphop-verdenen. Var man en homeboy, så var man en hjemmedreng. Og hvis man var en hjemmedreng, så var man sammen med drengene, som hørte hjemme der, hvor man var hjemme, og det var for det meste i ghettoen. Siden der har det homeboy. I Danmark hedder det også homeboy, for det lyder lidt bedre end hjemmedreng. Hvad så, mand? Er du en hjemmedreng? Det lyder fuldstændig latterligt i forhold til, yo, are you a homeboy? Har jeg ret? Lyder det federe at sige? Det lyder federe, uden tvivl. Derfor var der en, der pludselig en dag fik en idé. Der er alt for mange homeboys som hjemmedrenge, som løber rundt og drikker sig fuld i weekenden, og de burde bruge deres energi på noget helt andet, nemlig at spille fodbold. Så derfor fik den her fyr en idé om at lave sådan en landstævne i homeboy-fodbold. Simpelthen DM i homeboy-fodbold. Og vi fulgte et af holdene. Et hold, der hedder Boulevard Connection. Come on. Come on. What happened? That's a jam. I'm over my... Goddag, jeg hedder Sten Albrechtslund. Jeg er en garderhøj forsvarsklippe. Goddag, jeg hedder Alagami, det sorte lyn. Vi er angrebet. Navnet er Lille Jep, profession goalkeeper for det hårdeste, brutaleste hold på den her planet. Ja, der er der Kugelux, Agami, styrer for hårdt, angriber, flyvende pilot. Jeg er Kim Thurman, og jeg spiller bagersmand på holdet. Jeg hedder Sonny, og jeg er sådan lidt af hver på holdet. Jeg hedder Bo, jeg spiller højre bak. Phase 5, hemmelig angrebsas. Pelski Love, spillende holdleder. Jeg tror, de slamstiger. Jo, jeg fik jo den her idé til at finde en ny måde, at folk skulle mødes på, i stedet for altid at være stive og mødes i byen i hiphop-miljøet. Og så tænkte jeg, at jeg tror, der var i 94, der var VM i fodbold. Så løb vi alle sammen rundt ude på Kløvermarken og spille fodbold. Og så tænkte vi, at vi laver sgu en turnering til næste år. Anden halvleg er lige gået i gang. Stillingen er i øjeblikket 3-1 til modstanderne. Ja, vi tabte semifinalen, men nu skal der spilles som træder i 4. plads, så vi er blevet enige om, at vi skyder straffe om det. Så... Vi tænkte på et tidspunkt, for at det skal gå for vidt, og for at der skal komme for mange hold med. Så tænkte vi på at lave sådan en hiphop-quiz med 5 spørgsmål. Hvem var Grandmaster Flash og sådan noget, for at bevise, at man var homeboy. Jeg tror, vores taktik er at sove lidt her i starten. Det gik egentlig meget godt. Jeg ved ikke, hvad det blev. 7-6 eller 8-7, men ja, vi tabte. The Boulevard. Boulevard Connection og FC Svendborg spiller fred. Boulevard Connection, det gik ikke så godt for dem. De blev slået i semifinalen af FC Hangovers, som er nogle drenge fra Amager. FC Hangovers, så det er så tydeligvis lidt op til deres navn, for de blev nemlig slået i finalen bagefter af et hold, der hedder Jungle Fever, blandt andet bestående af DJ Nis, kendt Jungle DJ i Danmark. Lad mig fortælle. Er du ægte homeboy? Definerer du dig selv som ægte homeboy? Kan du gøre sådan noget yo-agtigt? Så er det homeboy-fodbold igen for rigtige homeboys, vel at mærke, til næste år.